What up, boys and grills? Velkommen til den her nye Fortnite-video. Og jeg håber, I alle sammen har det godt, som I kan se. Så kom hjem for ferie. Hvis I ikke så min nyeste vlog, så uploadede jeg en vlog i går. Og der vil komme 4 vlogs ud, og der vil komme en Q&A ud. Men jeg tænker sådan, jeg vil gerne lige have smidt en ny Fortnite-video ud, før de næste vlogs kommer ud. Der kommer 3 vlogs ud de næste par dage her. Så ja, stay tuned for det. Hvis I ikke så vloggen fra i går, så gå ind og tjek den ud. Det vil jeg sætte stor, stor pris på. Jeg smider et link i beskrivelsen til den. Ellers så kan I bare klikke ind på min YouTube-kanal og tjek den ud. Så vil jeg sige tusind tak til den her søde kommentar her. Jeg vil tage den allerbedste kommentar i den her video, så vil den komme med i den næste Fortnite-video, jeg laver. Så fremover så vil jeg begynde at lave sådan nogle shoutouts til mine dejlige subscribers, som er så positive. Og så vil jeg sige, at jeg går fuldtid streamer, fuldtid YouTuber, så jeg håber, jeg får en masse støtte fra jer. Det vil jeg i hvert fald sætte stor, stor pris på. Og skål for det. Jeg ser frem til et awesome år som fuldtid streamer og YouTuber. I hvert fald er det muligt, vi rammer 1000 likes inden de næste 24 timer er gået på den her video her. Det vil jeg sætte stor, stor pris på. Men nu nok om det, så skal I se et nyt episode, eller en ny episode af det, jeg kalder spiller med mine subscribers. Og det går ud på, at jeg spiller med mine subscribers på Twitch. Og hvis man har muligheden for at ligesom være med i de her episoder, så kræver det, at man faktisk bare er på min Twitch, man er subscriber og joiner, når jeg spiller subgames. Og hvis vi får et rigtig nice game, som vi skal til at se nu, så får jeg simpelthen muligheden for at kan være med i de her videoer med. Hvis I vil have muligheden bare for at spille med mig, så skal I være subscriber på Twitch, og det koster 42 kroner månedligt. Ja, tjak. I hvert fald, så vil jeg ikke sige mere, og jeg tænker bare, at vi skal smide den her video i gang, og så må I nyde den. Long time no see. Nå, lad os jeg håber på, at det er et win, så er det YouTube. Siger det bare. Ja. Let's go. Alright, man. Der er i hvert fald et andet hold, der også lander her. Ellers så tager jeg måske en jeg tager bare lander i butikken i midten eller sådan noget. Eller nej, huset længst væk, jeg ved ikke. Nej, det er jo dog. Nej, det er jeg ikke dog. Jeg går efter burger. Super. Jeg går efter burger. Jeg tager bare det her. Okay, en dog. Ja. Hey, bror, mand. Og Ronis. Jamen, det er jeg glad for at høre, Slato. Fedt at høre, mand. Er der nogen, der har noget shield? Okay, ikke trykke sub, desværre, men her er der nok til en sub, for de har jo doneret 10 kr. Jamen, Asus. Jeg hedder TGM underscore loop gaming. Det giver ikke mening, du ikke kan soppe, men der er en, der er kigget op på huset i midten. Godt. Nemt. Der er en her også over. Ja. Jeg er ikke nogen. Jeg har minis til en. Er der ikke nogen materials? Fuck. Ja, det tror jeg også. Snoppe. Finish den anden. Let's go. Fuck dig til. Nice. Godt, okay, jeg har ikke nogen match. Bare gå ind til ham 2 sekunder. Ja. Jeg har ikke nogen match. Ja. Jeg ligger bare her. Hvad hedder det? René, jeg har medkit. Nice. Jeg har minis. Jeg har et mini til en. Det får du bare her. Jeg har lige droppet det her. Ja, tak. Jamen, det er det, vi skal lige med. Blue Fox, tusind tak for dit sub, man. Kan vi få noget hype i chatten for Blue Fox? Thank you, man. Asus, jeg skal nok lige adde efter det her game. Okay, mate, og tak for de 42 kroner, bro. Thank you, man. Kan få noget hype i chatten for både Asus, men også Blue Fox. Tusind tak, mate. Thank you, man. Men ja. Hvad så, MLG Pro Sniper? Velkommen til.
Tusind tak for subbers Blue, og velkommen til. Dejligt at se en masse nye subs coming. It's very nice, I appreciate it, boys. Thank you, man. Er der nogen, der har nogle shotgun skud, de kan give lidt af? Jamen, jeg har 37. Lad os bare lige komme herop, så skal jeg nok lige droppe nogen. Yes. Det er mig, der styrer, hvem der bliver mod. Lad os bare tage en af de her portaler her lige om lidt. Jeg dropper bare shotgun her. Alt er med, ikke? Jeg har droppet 14 her. Ja, fedt. Lad os bare tage den her portal hernede. Er I klar på det? Og så bare ind mod Tildedal eller et eller andet. Yetcha! Har Skoldtru... Hvad, Gary? Har du købt det, eller hvad? Jamen, Ossie, den er totalt fucked. Jeg tror, at Emil Weekend slettede den. I am Juice, what up, man? Ser I nogen? Der er en her også over. Fuck, der er to mig, fuck. Well played. Fuck, det der gutter. Hvem spiller sådan noget? Jeg har rockets til den der guided missile der. Eller jeg kunne godt bruge nogle rockets, sorry. Det er det, jeg mener. Jeg har minis her til en af jer. Tre minis her. Her er der tre minis, så. Ja, Max, jeg har 8 rockets. Ty. Thank you, man. Ja, du får lige... Ja, er det, har du nok bandage, René? Okay, super. Super duper. Jeg har 14 bandage. I skal bare sige til, hvis der er. Er der ikke gennem 4, for jeg har kun burst, man. Rimelig skrald. Hvad, Gary? Hvordan gør man... Er det ikke pisse... Jamen, hvad hedder det? Så er det kun dig selv, der kan se det, eller hvad? Jivart, man skal være aktiv og hjælpsom i chatten. Lad os bare komme over mod det. Sådan mod over mod Dust. Er I klar på det? Yes. Ja, Chuck. Få noget hype i chatten, eller hvad? Jeg er lige kommet med som mister, og Noob Harden, velkommen til. Jeg skal med at have nogle mats, mand. Jeg har 103. Det er bare at hugge en masse her. Ja. Det er bare at dræbe nogen. Hey Chris Kolding, jamen tak for det, MG Pro Sniper. Thank you, man. Sub søndag, ja ja. Om jeg kan give dig et sub? Det tror jeg faktisk godt, jeg kan. To sekunder. Jeg kan give dig et sub efter det her game her nu, når, hvis du gerne vil det. Det tror jeg faktisk allerede, jeg kan gøre sådan her via... Gift subscription, der. Nej, det what the fuck, jeg ved ikke. Asus, jeg prøver at trykke giftet, jeg kan ikke. Jeg ved sgu ikke lige hvorfor. Volter, velkommen til. What up, Volter? Så er det ud. Thank you.
Lad os bare tage en af dem her. Er I klar på det? Ja. Ja, yeah, ja. Yeah. Så lad os få high ground eller et eller andet. Hvis I ser nogen, så sig til. Lad os prøve at spot. Lad os bare flyve over mod Salt, ja. Der er sikkert altid nogen derovre. Ja, tak. Der er bare blevet bygget. Ja, det kan jeg da i hvert fald MD. Sådan, Josep. Ragnarok, det er også et fedt skin. Hvor gemmer folk så henne, mand? Hvem er dem, man kan have i baggrunden? Det er fordi, jeg holder lagen. Nå, ja, okay. Spiller I alle sammen på Xbox, eller hvad? Nej, jeg spiller PlayStation. Nå, jeg er PlayStation, sorry, my bad. Måske Gary. Jeg ved sgu ikke rigtigt, om jeg gider sgu ikke rigtigt, jeg ved sgu ikke. Jeg tør ikke tage chancen så få banden for det, eller der går et eller andet ud over min Twitch-kanal på grund af det. Så jeg ved det sgu ikke. Det jeg siger, net one, hallo? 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 Hallo, hallo? Hallo? Det gør det Fortnite, der kalder. Er det et win, det her? Yes, yeah. I give a free win. Jeg ser nogen. Den ene er sygt slidt. Ja, der er her også. Nice. De skal ikke lov at spille ægte på Evo. Fik en her. Stærkt det der guld. Full plate. Ja, var det dem? Var det det? Det tror jeg. Jeg har i hvert fald jeg har i hvert fald shield, så jeg er et shield, hvis det er. Hey DK, man! Long time no see! Jeg havde en rigtig god ferie, DK. Og velkommen til, mate. Jeg håber alt vel. Hej, er der nogen, der er rockets? Jeg har selv... Okay, fedt. Ja, tak. Chris, jeg ved det ikke lige helt endnu. Kan vi ikke lige skrive sved over Twitch eller et eller andet? Eller... Et eller andet. Jeg tænker, jeg streamer sådan ved en 15-tiden i morgen, Chris. Er du klar på det? Fordi der er ikke nogen på rigtig så tidligt, hvis jeg streamer. Eller måske tidligere. Jeg ved det ikke lige helt endnu. Det kan også godt være, at jeg skulle gå live tidligere. Der er nogen herovre, ja.
Roll plate. Det var en spil og sådan noget. Pisse, pisse. Lemon squeezy. Ja, ja. Ja, jeg har også to kills, det er også skide godt, hva'? Ja, ja, stille og roligt. Ja. Jeg hører nogen fight her længere nede. Åh, er det derop? Ja, tjov. Ja, derop. Ja, de har high ground. Oh, rip, mand. Jeg troede, de nåede længere. Nice. Sindssygt, jeg er ikke launchpad eller noget. Hvor mange sprog jeg kan tale dansk og engelsk, og så lidt tysk. Ja, lad os det, Chris. Oh, der er også nogen herovre. Jeg bare push op her, vi bliver nødt til at push dem, for de er også high ground, så det ville være super nice, hvis vi kunne få deres position. Ja, Chuck. Jeg bliver nødt til at hoppe ned, for jeg er mega low. Jeg ved ikke, om der er en af jer, der har... Er der nogen af jer, der har minis? Der er nogen, der fejler. Der er nogen. Nope. Fuck, der er nogen, fuck, der pusher mig. Jeg har launchpad, hvis der. Det har jeg ikke engang set. Jeg ramte ham sygt meget, ham den ene derovre. Pusher op ad siden. Ja, John. Nice. Nice, full plate. Full plate. Jeg har minis, dem skal bare lige. Jeg har to bigs. Jeg har 6 minis, hvis der. Du kan godt lige få en af dem, hvis du vil. Ja, så kan du få et big. Og nu har jeg drukket bigget. Bare, det er lige ved, okay. Du burde. Ja. Er der nogen nede ved dig, René? Fornemt står hernede. Jeg tror, han fejler nogen. Nej. Jeg har to launchpad, nemlig. Jeg har også bouncepad. Nej, jeg vil se nogen her. Sorte bjerget. Ja, der er også... Pas på, der er nogen, der kommer ned her. Der er nogen, der pusher hernede fra siden af. Jeg har lige set dem. Nice. Tak. Oh shit. Der er to hernede. Det er en her. Fik ham. Så er det to tilbage. Nice, to tilbage. Jamen jeg har også launchpad, hvis det er. Der er en over, jeg så en, der var en over ved Sorgligbad, ham. Det var en redline. Jeg ramte med sniper. Det er sikkert det sidste, jeg fyrer bare launchpad, hvis det er. Ja. Hvor fanden er det?
gemmer sig. Ja, her. Fuck, jeg blev knocket. Let's fucking go, G to the G. Let's go, man. 12 kills. Hvor mange havde I? Hvad var det, jeg tror? GG. Easy win og sådan noget, ikke? Easy, man. Ses på tuben. Hej, hej.